Jamen Mikkel, det er tillykke med sejren i dag. Tak. Det er udvalgt som man of the match. Ja. Hvorfor gør du det? Jeg er blevet med et par redninger i dag. Hjælper holdet lidt i dag, og måske lige fik det lidt sidste gang, så hjælper holdet i dag. Det må være derfor, at de stemmer mig i dag. Jeg stod og kiggede lidt på dig under kampen. Der er rigtig meget lyd i dig. Så hvad kan du? Hvad er det, du siger og råber? Jamen, jeg prøver bare at hjælpe min firebakkæde med, at når der kommer løber, og de skal få skyde, og så vi hjælper dem, så vi kan snakke os ud af problemerne, i stedet for at de bliver overrasket over, at der kommer løb. Så det er kun for at hjælpe min firebakkæde. Hvordan er det at stå nede i målområdet og se, at vi scorer op i den anden ende? Den sidste var rigtig dejlig. Jeg synes, vi spiller en god kamp igen. Kommer ikke til så mange chancer, men det ved vi. Så er det dejligt, når vi ser, at vi putter den sidste ind. Så det var dejligt. Hvad tænker du, da målet på indenfor sig? Irriterende, og vi ikke får glidet noget før. Så det er et heldigt mål, de får klunset sig igennem, og så står han på bagerste. Godt spark ind, må så sige, men et ærgerligt mål, synes jeg. Så sejren er fortjent i dag? Ja, jeg synes, det var en lige kamp. Det var gået til begge sider, synes jeg. Men jeg er meget, meget glad for, at vi står som sejr her og kommer på tavlen nu.